Jeg var ved AT i dag. En blanding af naturgeografi og samfundsfag. Jeg kom ud med et 12-tal. Man kan sige, at jeg har været sådan relativt nervøs, fordi der er ret meget arbejde i det, og det har været virkelig nogle hektiske uger der. Men at stå her nu med huen på, det er over alt forventning. Det er super, super fedt. Jeg har virkelig set frem til den her dag. Så der er kommet rigtig mange mennesker i dag, og man kan se, at alle folk de er super glade for at være her. Og det er jo alligevel også 3 års hårdt arbejde, som nu kulminerer i det her. Så det er virkelig en fantastisk følelse et eller andet sted. Det har man enormt allerede sagt. Det er mega godt. Man kan skrive ind i det her træ. Jeg tror godt, I kan skrive hilser. Skal ikke noget billede? Jeg er så dårlig til at sige. Skriv. Kan jeg ikke. Jeg skal ligesom. Jeg vil også det at sige. Der tager jeg på Syddansk Universitet. Jeg skal studere noget miljø- og resource management de næste 5 år for at få kandidatgrad i det. Og så forhåbentlig få noget arbejde inden for Miljøministeriet i den sidste ende. Hvor vi skal lige tage billeder. Magne er her. Er Magne her?